Vi er dataet ud til TV2 Fyn, fordi den 1. juni blev den tidligere direktør for Fyn Stiftende, Esben Seerup, ansat som ny direktør. Jeg skal nu have et interview med Esben Seerup. Hvem er Esben Seerup? Esben han er 47 år. Han er gift med Tine og har tre børn, der hedder David, Amalie og Jakob, og vi bor i Odense. Hvorfor blev du journalist? Jeg blev journalist, fordi at jeg ret tidligt, da jeg var en 14-15 år, fandt ud af, at det måtte være spændende at lave øh, journalistik om det, som folk de læste i avisen, eller så i fjernsynet, eller hørte i radioen. Det synes jeg lød spændende, tænkte jeg. Hvor har du været ansat, før du var Odense redaktør på Fyns Stiftstidende? Altså, jeg blev færdiguddannet som journalist helt tilbage i 1990, og der troede jeg egentlig, at jeg skulle være radiojournalist, fordi jeg havde taget min uddannelse på i Danmarks Radio på Radio Fyn. Men dengang jeg blev færdiguddannet, var der nærmest ingen jobs i i DR, som dengang var det eneste sted, man kunne blive radiosjournalist. Og så måtte jeg jo kigge mig omkring, og heldigvis for mig, så var der øh, ret hurtigt en stilling på Fyn som sportsjournalist. Øh, og den søgte jeg og fik. Så derfor så startede jeg egentlig som sportsjournalist på Fyn i 1990. Så var jeg på sporten, Sportsredaktionen, eller sporten, som man, man siger på avisen, i øh, fire år. Først som reporter, øh, hvor jeg blandt andet dækkede EM-finalen i fodbold, hvor Danmark blev Europamester, det var en stor oplevelse. Og så redigerede jeg sport. Og efter de fire år skiftede jeg til at blive nyhedsredaktør på Fynsteftidene. Altså den, der ligesom har ansvaret for den avis, der kommer på gaden næste dag. Og så blev jeg redaktionschef, og så blev jeg ordredaktør. Man kan jo sige, at det der med nyhedsredaktør og redaktionschef, det er lidt det samme som jeres Jacob Ridsbro, han laver her på TV2 Fyn. Det er præcis det samme. Jacob Ridsbro her på TV2 Fyn er nyhedschef og redaktionschef, og er den, som ligesom leder vores nyhedsdækning i fjernsynet. Hvorfor valgte du at skifte fra Fyn Stiftet til TV2 Fyn? Det gjorde jeg, fordi det var simpelthen et kanonjob, da jeg så, at at uh, TV2 Fyn søgte en ny direktør. Uh, jeg har altid gerne ville prøve at arbejde med TV, og så var det en lederstilling, altså en direktørstilling, og jeg vil gerne prøve, prøve mig selv af som, uh, som, leder af en virksomhed. Og her var det ligesom muligheden for at kombinere både hvad skal man sige, et lederjob og også et, uh, et, uh, en, en anden form for medietype, uh, i stedet for avis, som jeg kender rigtig meget til. Og radio, som jeg også har, har lavet tidligere. TV har jeg ikke prøvet at arbejde så professionelt med før, og det vil jeg meget gerne prøve også. Har du forstand på at lave tv? Jeg har mere forstand i dag, end jeg havde for to måneder siden, hvor jeg begyndte her på TV2 Fyn. Men jeg har meget at lære. Heldigvis vil jeg sige, så har jeg forstand på at være leder, altså chef for, for nogle mennesker, og, og sammen med dem prøver at udvikle øh, en redaktion til at lave noget spændende. Øh, og jeg har rigtig meget forstand på nyheder og journalistik, så, øh, så det regner jeg med, det, at jeg skal nok komme efter det her tv-produktion. Hvad er forskellen på at lave avis og så lave tv? Altså, der er mange ting, som er det samme. Øh, at lave avis og fjernsyn. Der er faktisk mange flere ting, der er ens end der er forskellige. Altså det handler om, at man skal finde en god historie, man skal have de rigtige kilder, man skal vide noget om at lave nyheder, man skal tænke over, hvordan man fortæller den gode historie, og man skal tænke på, hvordan at man får nogle gode billeder, der kan være med til at fortælle den gode historie. Alle de ting, det er fuldstændig det samme på en avis og på en tv-station. Men der, hvor forskellen bliver tydelig, det er, at, at man skal koordinere både en journalist og en kameramand og dem, man interviewer, i højere grad på en tv-station, end man skal på en avis. Og så er der selvfølgelig forskellighed i, at man skal skrive en historie på tekst, i lange tekster på en avis, hvor man på tv skal, skal have kortere manuskripter, og også tænke billedsiden mere ind, og hele... Produktionen er selvfølgelig anderledes på en tv-station, hvor vi sender et signal ud, end på en avis, hvor man trykker, trykker noget noget tekst og nogle billeder på papir. Hvad synes du er bedst, er det at det laver avis eller lave tv? Jamen jeg har lavet avis i 22 år, og det synes jeg var fantastisk spændende. Og Nu har jeg været med til at lave tv i lidt mere end to måneder. Og det synes jeg er endnu mere spændende. Hvor mange tror du cirka ser TV2-fyn til daglig? Og der tænker jeg primært på den halve time, at TV2-fyn har på moderkanalen TV2, som sjovt nok også ligger her i Odense, bare i den anden afdeling af Odense. Altså der er et sted mellem øh, 60.000 og 90.000 fynborg, der hver aften ser TV2-fyn. Øh, der er faktisk flere fynborg, der ser TV2-fyn end der af Fynborg, der ser TV2-nyhederne. Så øh, folk er rigtig glade for at se øh, nyhedsudsendelser fra Fyn og fra deres eget lokale og regionale område. Hvilken aldersgruppe af TV2-fyn mest beregnet til? Altså de programmer, vi sender i dag, de henvender sig mest til det, man kan kalde den voksne del af den fynske befolkning. Uh, jeg håber, at vi i løbet af det næste år eller to også får udviklet nogle øh, programmer, nogle nyheder for nogle øh, yngre grupper af Fynbrugerne. Vi har jo fået en ny tv-kanal, der hedder TV Fyn, og den øh, kan vi sende på hele dagen igennem, alle ugens syv dage. Og der håber jeg, at vi kan komme til at lave øh, en anden form for programmer, og, og prøve at gøre det øh, lidt yngre vores indhold øh, på den kanal. Hvad tror du, der skal til for, at tv 2 Fyn får flere seere? Altså, jeg er et nyhedsmenneske, og jo bedre nyheder en tv-station som TV2 Fyn kan skabe, jo flere historier vi selv kan grave frem, jo flere seere kommer der også. Folk elsker nyheder, og, men det skal være nye nyheder, det skal være noget, man ikke har set før. Vi skal ikke bare lave fjernsyn om noget, som folk de i øvrigt har læst tidligere på dagen i avisen, eller hørt tidligere på dagen i radioen eller set på andre tv-kanaler. Vi skal skabe vores egne historier og skabe vores egne nyheder. Så tror jeg, at vi kan få flere serier. Hvis det skulle stå til dig, skulle den en halve time med TV2 Fyn så være fra kl. 19.30 til kl. 20, eller skulle den være på et andet tidspunkt? Altså TV2 Fyn har altid sendt sin hovedsendelse kl. 19.30, og jeg tror, det er helt indarbejdet hos vores seere, at her ligger vi og her kommer de fynske nyheder. De kommer klokken 19.30. Så jeg er meget tilfreds med tidspunktet 19.30. Hvis man skal flytte det, så vil jeg da gerne flytte det til kl. 20. Men 19.30 synes jeg er en rigtig fin ting. Jeg kan så også se, at flere og flere mennesker, de ser nyheder på deres computerskærm, eller på deres mobiltelefon, altså en smartphone, hvor man også kan se levende billeder. Så det her tidspunkt, kommer til at betyde mindre og mindre fremover. Det vigtigste er, at man, man i fjernsynet har et fast tidspunkt, hvor man ved, at nu kommer der en halv times nyhedsudsendelse om Fyn for Fyn. Hvad er dine fremtidsplaner for TV2 Fyn? Ja, mine fremtidsplaner er, at vi skal blive øh, lidt dygtigere til at skabe vores egne historier, altså prøve at sætte dagsordenen, som man siger, altså det, at Fynboerne skal tale om i dag, og det gør man ved, at man skaber sine egne nyheder. Det andet, jeg håber, det er, at vi øh, bliver mere debatskabende, at vi øh, samler diskussionen om, om øh, væsentlige emner, at det, det gør vi på TV2 Fyn, altså for eksempel i form af et, et debatprogram hver eneste uge, hvor der er gæster på, og hvor vi ligesom prøver at invitere nogle spændende mennesker, som man kan diskutere med. Og det tredje er, at vi øh, skal være mere direkte. Altså vi skal sende mere direkte fjernsyn. Så når der sker en stor ting, som for eksempel øh, i næste uge, hvor der er Blomsterfestival i Odense, så skal vi sende direkte, når kronprinsesse Mary kommer til Odense og åbner den. Og det gør vi også. Vi sender faktisk direkte tre gange i næste uge. Uh, vi sender også direkte, når der er opera på Ingen på søndag. Og vi kommer til at sende direkte under H.C. Andersen-Marton. Og det er noget nyt. Det er vi ikke rigtig prøvet så meget her før, fordi vi har ikke haft en tv-kanal før, øh, øh, siden 1. februar i år, så det er nyt for os, men vi skal være mere direkte. Og så det sidste, efter at vi er dagsordensættende, og vi er debatskabende, og vi er mere direkte, så må vi også godt være lidt sjovere. Jeg vil gerne sige tak til dig, Esben, fordi du har lyst og tid til at deltage i mit interview. Og jeg vil gerne sige tak til dig, Rasmus, for dine gode spørgsmål. Og til Søren, fordi Lotte billeder. TV2 Fyn kan ses alle dage kl. 19.30 på TV2. Herfra TV2 Fyn var det Søren Sørensen, som var fotograf, og Rasmus Sandstrup som var en